Hallo, så god dag og velkommen tilbage til Total War Rome 2. Og vi havde lige vundet igen et slag, vi ikke burde vinde. Og nu ser vi ligesom, hvad der kommer til at ske efterfølgende, fordi det er jeg lidt spændt på. Nu har vi virkelig bare en rigtig svag her. Det var faktisk forkert knap. End battle. Vi mistede 812. Jeg tror, vi har bipolt. Eller er den helt færdig dernede? Jeg tror, den næsten, vi har mistet. Nej, den er der endnu. Der er bare virkelig få. Så nu har vi en her på cirka 1000. Nej, vi mistede dem. Fuck. Nå. Kan ikke lade være med at angribe mig nu, tak. Fordi nu har I prøvet så mange gange, jeg føler mig ikke lært det. Problemet er, at nu tror jeg ligesom anden gruppe kommer hen og tager en af byerne, vi har. Vi er så gode til at tage... Nej! Nå, okay. Og det troede jeg. Jamen, der ser man bare. Eller kan det være, de kommer sent? Jeg så i hvert fald vejen her tæt på min by før. My lord is willing to lay down the sword. It is not often that he is moved to mercy. Ja, fint nok. Det var dig, der erklærte mig krig, ikke omvendt. Mener jeg. Jeg kan ikke huske, hvem jeg erklærer krig, jeg ikke har. Så jeg burde nok ikke sige noget generelt. Den der... Godt. Det første, vi gør... forkert knap. Kan vi... Vi kan opgradere dem. Godt, kan jeg gøre flere på én gang? Opgradere. Okay, nu er de i hvert fald opgraderet. Ja. Okay, vi kan ikke rekruttere noget som helst her. Der var i hvert fald en før her, men nu er vi i fred med dem her, hvilket jeg er virkelig glad for. Jeg synes, de har så mange. Jeg tænker, en strategi faktisk vil være at eliminere nogen. Kan vi klare den her, for eksempel? Okay, det kan vi virkelig godt. Vi er bare nødt til at fjerne dem, inden de får gode idéer. Og så rykker vi dig tilbage til byen. Jeg vil gerne have dem væk derfra. Perfekt. Jeg ved ikke, hvem det her er. Nå, det er nok en eller anden modstandsgruppe. Det er igen, det er faktisk til vores fordel, så det har jeg egentlig ikke noget imod. Sådan der. De her, de har så ikke så mange. Jerusalem er lige overtaget. Det var måske... det var måske lige... lige våbende nok. Ja, så længe en allieret har det, er jeg vel egentlig godt nok tilfreds med det. Selvom jeg egentlig gerne vil have mit territorium blive udvidet, men det er en svær ting. That's what guy put there, that's what my. Og så har vi herhenne. Har vi en spion tæt på her? Det jeg tænker nemlig. Det har vi ikke. Nå, I kan også gå op i rang, selvfølgelig. Ja, det er selvfølgelig logisk. Altså alt det, de har kæmpet, altså det er nok en af de stærkeste her, eller... Det er nok en af de mest velkendte her nu, efter alle de slag der. Det er utroligt. Det er utroligt, at der ikke er kommet sådan en af de der markeringer for at kæmpe evigt slag. Men bare var det ikke godt nok. Det er jo ikke ligesom her, hvor jeg bliver besejret. Jeg ved egentlig ikke, hvad det kræver nogle gange for at at slagene bliver anerkendt. Nå, du er der.
Og hvor vil jeg egentlig... Er der hen? Hvad er der herhen? Okay, vi inviterer ikke før. Jeg har nogle flere øjne på det her. Selvfølgelig er der... Jeg håber da, at de angriber dem der. Så er jeg godt med noget tillid til min allieret. Godt. Sådan. Jeg er lidt spændt på at se, hvad der så sker nu. Prøver vi. Jeg er lidt spændt på at se, om de gør det samme en gang til. Although they do not know it yet, we'll find our merchandise most wanted. Ja, det kan vi godt sige. Your wisdom in this matter. Er det ikke dem, som vi har som klient? Ja. Gutter, vi har gjort det så mange gange nu. Ej, det var dårligt. Det er i hvert fald ikke det, jeg gør. Så er det bedre igen, jeg styrer slaget. Altså, jeg håber, I kan lide det samme slag tre gange i streg. Igen, de har dobbelt så store her, men altså, nu har vi bare gjort det så mange gange. Ej, det er faktisk en ny en. Det er en ny deltager i det mindste. Altså, ja, de vil virkelig, virkelig gerne have det der sted. Og nu, jeg er bare nødt til at gå ind i slaget nu. Fordi at det er ikke en ret god sejr, ellers skulle jeg se. Og i det mindste, så kender vi strategien. Vi ved, hvad vi gør. Ikke om? Godt. Kommer til at have jer der. Nej, det er svært folk. Jeg vil have... Ja, der. Ja, der. Aha. Okay. Så er der. Aha. Og I kommer der. Godt. Jeg prøver jeg her. Jeg prøver jeg her. Principes! Og jeg her. Principes! Så det er her. General! Som dig. Hvad mangler vi så? Oh ja. så det er faktisk her. Okay. Det var det hele. Jeg kommer lige til at lukke vinduet ned med spillet. Det er ikke så smart. Yes. Skal vi se, om ting forandrer sig ekstremt meget nu. Altså, vi har faktisk haft den bedste statistik den her gang. I forhold til før. Så de har deres sidste der igen. Så det der. Spearmen ready for orders. Lorarii. Åh, gør lige med dig. Sådan.
Jeg tænker umiddelbart... Ja, den her vej. Det er sket hver eneste gang indtil videre. Og en kæmpe herdagen! Ja, dejligt! Kom nu, spyd! Tjuu! Missile infantry ready! Så den der. Og så burde vi faktisk have vundet den allerede mod den general. Der er ikke nogen, der kommer den her vej. Okay. Så efterlader jeg faktisk kun... Så efterlader jeg faktisk kun lige den her enhed her. Okay. Og vi har dræbt deres general. Perfekt. Det er fantastisk, det her. Så har vi... alle dem her. Hygge. Vi ser en tredje gang i lykkens gang for vores fjender her. Missile infantry ready. Hvorfor står de bare der? Nå, men jeg skal ikke dømme for meget. Ja, det tror jeg. Og der er ikke nogen, der kører bag ved mig. Altså, det ville egentlig have været den bedste strategi, det at komme rundt om. Men altså, hvad ved jeg? Det er jo ikke som om, vi har vundet imod den samme fjende sådan... to gange indtil videre. Så sidder de bare godt der på deres kameler og skyder frem. Yep. Godt, de hygger sig. Sons of Mars. Svær for. Åh, det er pinligt. Ja. Dem har jeg også savnet. Masser af spyd. Svær. Pile. Okay. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg har i hvert fald min her klar. Nu kommer der lidt. Nå. Der kommer I jo. Det var da hyggeligt.
Jeg vil godt komme med nu. Der er der en lille vej her. Jeg tror ikke engang, man kan styre sådan her igennem her, kan man? Nej. Det er bare visuelt, okay. Fedt. Godt. Så er vi inde i vores gode, normale stand. Og fjenden taber igen. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg har forventet. Jeg ved heller ikke, hvad de har forventet. Måske lige dem lidt tilbage. Det kunne være, at de var heldige fik min general, som vi tabte faktisk. Det var meget sjovt. Ja, ikke for os, men... ja, det var en ret underholdende video, på en måde. Så det er snart vi kan, efter den sidste fine venner herhen. Så rykker vi rundt om her og angriber dem. Kan de komme derhen i stedet for? Igen, de har bare en her, der bare står og venter. Jeg forstår bare ikke den strategi. Men jeg skal nok heller ikke forstå den. Okay, nu. Ja. De har bare valgt så stille sig foran os. Okay. Ja, okay. Kommer der flere venner nu? Vi dræbte en general mere. Og de er væk. Skal vi ikke bare lade dem være her? Nej. Jeg er faktisk ikke sikker. Jeg vil gerne undgå, at de på en eller anden måde får ramt på mig. Så det jeg gør, det er faktisk at tage... og så kan du stå her og holde vagt. Yes, det er hvad vi gør. Hvor skal du hen? Ha, okay. Hvad i... er de på vej rundt om? Ah. Jeg tror, jeg forstår strategien. De kører bare rundt om. Brave Romans to a man! Principes! Honorii!
Ja, det er ikke flere skud. Mhm. Sådan der. Så de taber stort. Perfekt. Så kan I komme hen. Hvad har I så? To bueskytter derhenne? Ja, Ja, jeg tror ikke det her det gik som fjenden håbede igen. Jeg kan bare ikke huske, at de ikke havde stoppet efter første forsøg, men altså, hvad for mig? Yes, det var så den næste gruppe. Sammen. Yes! Så en gang, tredje gang vandt vi også. Åh, det er godt. Vi mistede 243. Vi mistede heldigvis ikke nogen enhed helt den her gang. Det mistede 899. Ej. Det er genialt. Altså, den her har det ikke så godt. Selvom de teknisk set burde stå lige, så gør det ikke. Det er nok fordi, der er heste. Disengage! Finding shelter. Okay. Dinner. No. Some men are born to lead. Others are destined to kneel before their masters. Hmm. Nå, det var det, det var handlet om. Okay. Yes. Ej, det vidste jeg godt. Ja. Eller et eller andet.
Cool. Ja. Godt. Jamen, nu kan vi så også afslutte den her video. Ja. Så må vi se, hvad der kommer til at ske her i næste episode. Vi har utroligt nok holdt det afsted. Den anden her, vi havde, den var ikke så god mere. Desværre. Men det må vi så få løst i næste episode. Alle de her ting her. Samt har vi et eller andet, der sker hernede. Som jeg ikke er helt sikker på. Nå, det er en modstandsbevægelse. Men ja, jeg håber du fandt videoen underholdende. Udover det, så håber du en fantastisk dag. Og det er egentlig alt, hvad jeg har at sige. Så farvel.